Hej og velkommen til den her video. I dag skal I se vores nye hønsehus, gokkehuset, som vi kalder det. Det tog rigtig lang tid for os at lave, eller ikke for mig. Jeg tog bare æren for det. Vi har også de her høns her. Den her race hedder en spidstoppet appeltæller. Lad os gå ind til vores høns og se dem. De ligner lidt de der... Her. Kom her. Hvad laver de? Hallo. Kom her. Ja. Vi kan også lige prøve og se, om vi kan tage en af dem op. Jeg tager ikke ham derop, det er hanen. Ja. Nogen kan få dem op. Jeg kan ikke. Det er simpelthen umuligt at få fat på hønsene. Så tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Ja.